Hej, jeg hedder Morten og arbejder hos Hertz Musik. Jeg vil godt lige fortælle lidt omkring nogle plejeprodukter og vedligeholdelsesting til jeres træblæseinstrumenter. Det kan være saxofon, klarinetter af forskellige slags. Og der har vi sådan et lille kit, måske en meget god lille gaveidé også, og det kan også være noget, man jo bare har i sin kasse. Og den består af, det her, den er til saxofoner, den her, og den består af sådan en rensesvab her, men som er ideelt til at rense til at trække igennem sin saxofon. Man putter den ned her, og så trækker man den her igennem. Og så har man renset den for fugt og ting og sager inde i saxofonen. I rensesættet her, der er selvfølgelig også korkfedt. Det er vigtigt med korkfedt, at man, og det er jo, korkfedten, den er jo til primært til herop til halsen her, hvor man lige giver den en derudover, så er der sådan nogle selvfølgelig er der sådan nogle med, man kan sætte på til at forstærke. Man kan sætte på mundstykket her, de her små her, men som man så sætter på her, hvis man ellers kan ramme. Man kan sætte på her. Og der findes en god kvalitet mikrofiberklud, og så er der noget godt bearing og linkage oil til, hvis mekanikken hvis man har behov for lige at smøre mekanikken. Det er praktisk at have i sin kasse.